Vi er jo en stor familie. Man er en holdspiller, og alle mand løfter i flok. Altså den der løsningsorienterede tilgang til det, det kan jeg rigtig godt lide. Jeg synes, det er spændende at tage på arbejde hver morgen. Jeg glæder mig til at tage på arbejde. Jeg har en passion for kartofler. Det har jeg arbejdet med, fra jeg startede i Hoven. Man får lov til at præge sin egen hverdag. Man har nogle arbejdsgiver, der er fede at arbejde for. Og så synes jeg jo selv, at vi har det bedste brand. Vi har en dagligdag, hvor ledelsen sidder lige i rummet ved siden af, og beslutninger kan nemt tages. Jeg tager telefonen, når vores kunder de ringer og skal have teknisk support til deres hårdsmaskine. Det er sådan en dejlig tilfredsstillelse at kunne hjælpe en kunde, enten igennem telefonen eller ved at sende en montør ud, jeg også ved, der kan løse problemet for kunden. Nogle gange vil jeg også gerne selv ud og se på maskinen og prøve at løse problemet, især hvis det er en ny serie maskine, vi har med at gøre. Altså den der løsningsorienterede tilgang til det, det kan jeg rigtig godt lide, og det mener jeg også, det er det, der kendetegner Vego Agro. Selvom landmanden måske kunne være interesseret i at netop investere i det her, så er vi ikke bange for at sige, at jeg tror ikke, at du skal gå den vej. Selvom vi måske godt kunne gennemføre en handel, men det er ikke sjovt at efterlade en kunde med et produkt, han ikke bliver glad for. Der er jo mange af os, og også mig selv, altså vi er jo kommer fra landbruget af, så har jo den der forståelse for, at de skal køre, når det gælder. For ganske lille var jeg også kørt maskinstationer, og jeg har kørt med 24/7, når de kørte. Jeg boede rigtig tæt på maskinstationer og var med hver eneste dag. Jeg har prøvet i et halvt år at lave skibsmotorer, og hver gang jeg så en traktor med en maskine på en mark, så var jeg ved at falde ud af bilen, fordi det var det, der trak. Det er sgu et fedt sted at være, når sådan, at tingene vi går op i en højere enhed. Det handler jo om Vego Agro. Maskinerne er bare noget, vi sælger. Og så skal det jo bare være en fed ting at gå på arbejde.